Sweet. Sådan der. Fuldstændig. Jeg laver lige et nyt team. Eller et nyt squad, det hedder Hotel. Hvad spiller I som? Sniper og Ingeniør. Ingeniør, så kører jeg support. Fucking Skal jeg lige huske, hvordan jeg spiller det her igen. Det er så død. Er du inde i? Hvad sagde du? Hotel? Ja. Yes. Godt, jeg går lige ind og laver det. Ups. Jeg skal prøve det 10. Så prøver jeg gerne at se det. Jeg vil gerne prøve. Fuck, man. Kasse ham dernede. Fuck, nakket helikopter, så kan sådan en, så skyder mig. Du har det ikke så godt. Nej, det har jeg ikke. Sidder du oppe på taget? Jeg sidder og leger op med... der kommer en helikopter. Jeg har stinger. Prøv lige at knæppe ham en gang. Så griner han ud det der. Ej. Fuck, man, jeg har fået den hver gang, men så når han har nakket mig. Jeg har fået den på et skud, hvis det er sat. Det kan godt blive det der. Nej med mig. Han har to, der sidder og repairer ham. Au. Der. Han har en. Hej, vi skal prøve at nakke. Det her moding, det er altså bare... Jamen, jeg kommer til at hoppe ned. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved ham. Der kommer en bil nu. Så skal vi ud og køre. Skal vi ud og køre? Jeg får noget på dem. Vi skal køre så hej. Ja. Ham er af, vi skal ham af. Fuck, jeg skal bare af ham der. Må han ikke være med? Kommer en tank der. Han har ikke en chance på det. Okay. Jeg ser objektiv. Det er ham der. Sted. Hen og bold ham. Bare igennem der. Pissefin. Wow! Sæt på. Skyd for helvede! Hvad laver jeg? Fuck, der var mange derinde. Shit. Ja, jeg fik en. Det kan godt være, at jeg lige skulle sætte min tæppe lige ned her. Sådan. Jeg kan klikke på mus der, så. Hvor er jeg? Hvor den er. Fuck, jeg hader de der indikerer der. Der er en eller anden dude hernede. Han har prøvet at riske mig. Nej, men det ville virkelig være så lav. Jeg kan mærke, det er længe siden, jeg har spillet det her. Jeg synes også, jeg er sådan mega lang siden, jeg har spillet. Ej, jeg er godt nok rusten. Det er også fucking rusten. Wow, what the? Whoop! Der var ikke mening. Kasse sidder sådan, ligesom C4 sidder den bare fast på væggen. Det ser fucking griner ned. Men først ikke gå op for mig lige nu, hvad fuck vi er, vi spiller, altså. Okay, vi skal lige... Okay, så det er ikke Rush, det er ikke Conquest. Nej, okay. Vi skal rent faktisk samle et eller andet lort op og sådan. Jeg sidder også bare og sejler det her. Det er mega grineren. Okay. Ham Buddy der, han er afsted med den der. Nej. Fuck det der system, hvor man kan kravle op på ting. Det siger til nogle gange der. Vi skal lige defende ham der med bomben. Nu bliver han knæppet. Så bare kaste nogle granater. Eat it. Eat it. Just eat it. Just eat it. Eat it. Wow, hey, der kaliber. Hvad fanden? Nej! Bitch. Sidste gang til kill. Giv mig bomben. Du har bomben. Du har 18 sekunder løb. Dø
bliver knippet af en tank. Woo! Ind og knip af. Ja, det er fedt. Pæk. Fuck, man. Hvordan så jeg ikke ham? Lord. Lort. Vi er næsten henne. Fik noget, tror jeg. Satans også. Hej, vil du med et Vigo? Så kører vi. Nej, jeg har en jobber. Nej. Ja, Du er mig. Ja. Jeg var klar til at bolde dem lidt. Er du med? Nu er jeg. Fedt, mand. Jeg det tror jeg, så på en af siderne. Jeg sidder inde i. Pisse irriterende. Okay, den anden jobber, den skal ned. Nå, han smed flares. Det er jo. Jeg har lige overtaget her. Jeg skyder med, hvad hedder det? Okay. Nej, det er lort. Nej! Fuck alting. Ja, han er stadigvæk. Ja. Fuck, jeg ramte dårligt der. Au! Okay, vi styrter. Op, vi er døde. Wow, det var den anden chopper. Han var hurtigt op igen. Hvorfor er det ikke, der har Fibonacci-tallet som et emblem? Det er nice. Ja, det er faktisk rimelig fedt. Det synes jeg er cool. Lidt nørdet, men det er fucking cool. I can dig it. Airstrike! Samme som noget. Så havde en eller anden formel for vektorudregning. Kom, vi knæpper ham. Han skal dø nu. Bare sådan en eller anden mega nørdet noget. Kom her, bød for ham. Godt så, afsted. Fucking. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaster den der granat. Jeg kaster en til. Yes, derovre. Vores æg gør vi ikke. Jo, vi beskytter ham her. Så skal vi nok få A også. Fuck, man. Vi kan også bare sørge for, at A bliver cleared. Lad os prøve det. Jeg skal smide noget mere ammo til folk her, værsgo. Tak. Vi har den nu. Nu holder vi. Godt taget, venne. Fuck, mand. Han mind-checkede mig lige. Nej, jeg er færdig nu. Nej. Bliver du smadret? Ja. Det går du 1-3 eller hvad? Jeg er også så tæt på det. Nej. Tilbage en ting lidt. Det er bare. Ses. Ja! Død den. Ja. Fuck Nej, op. den er ikke nede. Jo, den er. Vi nakkede af. Nå ja, det var den der LAV der, jeg havde krig med. Nå, ja. Jeg kommer nu i fuld fart. Fuld fart fremad. Sådan nu er vi godt nu. Så for satan. Du skal bare lige vide, at vi går direkte igennem her. Ja, bare du ikke dræber os. Der er en lige herinde til venstre. Stop. Ej, det må bare købe. Jeg har det så dårligt lige nu. 2 HP. Jeg flytter ud. Det gør ondt. Hvor er den næste bombe? Se. Gør ondt. Nej, jeg kan ikke se, hvor folk er. Jeg har sådan, han 2 11 score. Spiller bare en lort. Er hun døde? Nogen har set mig.
Løb for satanfejl. Alt hvad jeg gør er lort. Jeg har... Der var en til venstre. Jeg har... Jeg løber med Øj, der er ham. Det er sikkert, jeg lige røven på jer. Nå, så det er sikkert. Pisse godt, det der. Fuck, man, jeg blev nakket af en sniper. Fucking nederen. Fuck, han er dum. Bumsen til rigtigt sted hen. Jeg synes selv, jeg gjorde et godt bumpen. Fuck, jeg er dårlig. Ham der bedste Bonnie, han har nakket mig 4 gange nu. Han er færdig nu. Så er der vej. Ja, men jeg har pindet ham. Sådan okay. Vi er fuck, hvis der kommer en RPG. Jeg tager bomben. Fuck, der er en, der har bomben. Skyd ham. Fuck, Jeg knippet noget. der er så en bil. Wow. Ja, fik han sgu. Yes. Han er stadig med den bombe der. Oj, der kommer den der helikopter der, den gider jeg altså ikke alene. Det er ikke min bedste ven. Fuck. Yes! Jeg har 17-5, det kan jeg godt leve med. Nice. Som hvis jeg kunne leve med det. Gider jeg ikke. Gider jeg ikke. Fuck that shit. Jeg kommer bare til at dø. Han er omme bag bakken, eller hvad? Altså sådan noget. Ja, der er næsten. Der står en. Fik ham! Men nu er der en ny, der har bomben. Fuck, de regner bare nu. I det mindste er den over i deres sektor, det går jo over. Nej! Jamen, de regner noget direkte oven på den. Nej, det er virkelig sygt. De vælter bare ud over det hele. Jeg kommer nu med i vehicle. Nu er der roadkill. Der er roadkill på bomben. Ja, for helvede, mand. Jeg spawner på dig. Bip, bip. Okay, det gjorde jeg ikke. Det gør du, Paj. Det går. Paj. Satan. Jeg skal bruge en gunner. Nej, hvor ligger han? Ej, hvad fanden? Hvordan kunne jeg ikke ramme ham? Jeg kan ikke forstå, hvorfor sniper-rifler skal være så upræcise, når man skyder no-scope tæt på. Nej, det er virkelig underligt. Det er sådan mærkeligt. Ja, det er lidt underligt. Jeg kan godt forstå, hvis at det bliver folk, man måske tænker, de måske er lidt for gode, så... Jeg løber lige ud og tager den der. Der er bomben. Yes. Nej, okay, jeg har ikke bomben. Død igen. Den blev også bare plukket instantly, da jeg samlede bomben op. Fuck, det ser griner ud. Der er meget action derovre. Totalt meget gang i den. Det er Der virkelig er så grineren. mange, der er. Vi har også bare en tank og en LAV stående derovre til bare at plukke dem, når de kommer. Det har de vist også. Jeg spawner på dig. Kan jeg falde ned sammen med dig. Thelma Louise style det her. Det er godt, fordi det er helt over i det skal. Fuck man, vi er nødt til at lave sådan til Thelma Louise video på et tidspunkt. Vi skal igennem midtpunktet for at komme over til os. Hvad sagde du, Jonas? Så vi er nødt til at lave sådan en Thelma Louise video på et tidspunkt. Vi skal hoppe Ja. over en kant til sidst. Efterfulgt af en masse mennesker. Jeg har intet overblik over det her. Okay, jeg løber den her vej. Ui, der står en lille dyt der, det gør jeg. Plukker. Jeg kunne give 19 kill assist. Det er så fint. Hvad har vi her? Godt, det er godt. Ramt om kraft. Det kan ikke være rart.
Okay, her kommer de. Det skyder mig igennem bakken, hvor det er dumt. Wow, de kommer ned til vores... til B nu. For helvede. Fuck, jeg havde nogle flere våben der. Fuck, hvor går det om. Fuck, man, jeg så en skal der bolles. Vi stoppede dem. Ved det. Hvor? Hvad sker der? Fik vi den samlet? Så for satan. Sidder bare, der kom Recon og ind sammen. Fuck. Sprang den. Fuck, man. Og vi når en tank, så skal vi kraftedeme ud og køre dem ned. Wow, white tank. Fedt, mand. Godt vej. White tank, beautiful. Kør videre. Okay. Jeg ser dem. Maskineret. Hvorfor døde han ikke det? Fuck, nu vi sidder i en lille motherfucker. Ja, jeg fik ham. Ja, sådan der. Hvor har vi bomben? Den er ikke, der er ikke noget nyt location. Pas på bag dig. Jeg ser ham. Nej, så er der en tank. Ja, det er fint. Op og nak den der LAV. Jeg repairer lige. Hvor er den hen? Jeg repairer lige. Modsat på den nej, den anden vej. Hvor blev du nubbet? Nej. Det er godt, de skyder fra. Hvor er Levin? Guide mig lige. Nej, den er væk. Okay. Wow. Someone just shot at me. Hvor er de henne? Jeg repairer dig lige nu. Jeg ved ikke, hvor fanden folk er hen. De er til højre for dig. Ja, jeg ser dem. Jeg kan ikke se dem. Wow, der er den. Nej, du skal ikke væk fra mig. Jeg er knippet. Ud. Der var en, der skød ved siden af den dør der. This bitch. Lige noget røden. Au. Jeg har det virkelig ikke så godt. Nørd. Ses. Nej, der. Ham der bedste Bonnie kan ikke fuck af. I spotted a hostile helicopter. Jeg tror ikke, der kommer flere efter mig her. Fuck, jeg fik mange kills der. Jeg fik sådan 3 kills efter 4 sekunder eller sådan noget. Lækkert. De stod bare på taget, pegede ned mod midt, men det var sådan noget. Ja, 1 kill, 2 kills, 3 kills. Nu laver jeg en James Bond her. Nu kommer jeg flyvende på en LAV. Wow, nej, ved du hvad? Fedt, mand. Kraft med jihad mode. Springer jeg ting i luften.
Okay, det virkede overhovedet ikke. Det var sådan lidt headless, careless, jeg lige fyrede den der fucking jihad bike afsted. Jeg rammer lort. Det vælter ind med mennesker. Au! Fucking gun! Okay, lad os lige få fuld fokus på at få smadret den sidste objektiv der. Du lige en, der godt bruge nogle skud her. Okay, kom her gutter. Wow! Okay, nu lige rende hen til de andre snipers, hvis du skal have bullet. Au, hvad fanden? Wow, der ligger en og skyder over på det andet tag. Ezekiel. Ja, jeg rammer 3 gange. Bilen, jeg sad i fik roadkill. Hvad sker der for det? Hvad fanden? Tjek den der. Prøv at tjekke det der emblem der. Fuck, det er fedt. Det er sjovt. Okay, jeg tager en jeep her. Wow, den slår i optrækket. Beep beep. En dræb ham. Det er sjovt, som der er lag på det der dythorn på... Kommer du også en squat bagved os? Sådan 5-6 mænd og en tank. Vi er bare wipes. Woohoo! Jeg kommer nu bare. Jeg fik den næsten derop, altså. Wow, hey, hvad så tank? Wow! Alle 3 af os. Ja. Der var squad wipe der. Shit. Der blev vi bare bollet. Hold nu kæft. Fuck den der helikopter, mand. Ja. Okay, de kommer ned ved C. Det er helikopter. Wow, han hoppede ud om der. Det var ikke smart. Ja, nu bliver han bollet. Han kan ikke klare sig alene. Idiot. Rammer han lidt. Han er nede. Min arm er smadret i dag. Det er voldsomt smadret. Det er dejligt. Det er Kom nu her! Wow, tank! Pik! Kør! Yes! Så! Ja! Skurten er på ham. Nej! Det er i træ! Jesus. Jeg kan lide det. Det er fedt. Skriger, mand. Ja, det er sjovt. Ja! Vi kører! Nu er Jakob ikke at sove sådan noget. Jeg tror, han lå og sov. Han lå og sov. Jeg kan ikke. Jesus. Han døde kraftigt med. Fantastisk. Ej, jeg bliver bollet nu. Jeg kan lige få reloadet den her. Ses. Jo, min ven, tror jeg. Jeg stod fandet på. Sygt. Nice. Vinder vi? Det lyder sådan. What? Det er nice, den er blevet plantet. Det lyder som Sigurd, der døde der. Sådan en Wilhelm scream. Au, nej, Ej, det det er sammen. Jeg gider ikke dø. Der blev arm igen. Det var sådan ikke gardes, den der. Sneaky. The music intensifies. What? Sådan der. Fuck ja. Det er sgu da skæg, mand. Jeg tror nok, jeg Fuck går. der road der, mand. Det var helt over i vores, så blev jeg.
Ja, vi fik lige vendt der, det var godt. Jeg har fået unlocket en ny carbine. Nice. Nice, ja, fedt. Det er altid dejligt at få... Det was YOLO-style. Fuck, man. Det var tæt på. Fuck, vi havde en, der havde 70 kills. 70 kills. Hold nu kæft, 70-14. Den kan hans KD ratio altså godt. Hvad rank er han i? Han er rank... det kan jeg ikke se. Nej. 110, tror jeg. Ja. Sikkert en helikopter, det er jo. Ja, det skulle ikke undre mig. Nummer. Wow, shit, det sneer meget udenfor. Ja. Snowing intensifies. Det kan ikke komme i skole på mandag. Det kan ikke komme i skole på mandag. Det er ærgerligt. Nej, jeg tænker kamp. Ja, fordi al sne bliver nemlig liggende. Ja. Ja, det er ikke fordi den forsvinder lige når den rammer. Jeg tror, den største chance, vi skal have for ikke at komme i skole mandag, det er oversvømmelse. Vi vil sne hele weekend. Ja, oversvømmelse. Ja, alt det der sharp, der bare vælter ind i hovedet på en, når man åbner døren. Ja. Slask. Jeg kan lige se det for mig. Altså, gang slush ice. Det er fedt. Ej, men det værste det vil være, hvis det bliver helt vådt, og det så begynder at fryse mega meget. Ja, for helvede, bare sådan, bor bare i sådan en isklump. Ja, nej, hvis det bliver helt shabbet, og så bliver det bare fuldstændig frostvejr. Iglo. Minus 20 grader. Ja, skal vi bare bruge hakke og pisse og lort for at komme ud? Jamen, det er bare fordi, fordi så kan man ikke køre på vejene, så er det farligt at køre på vejene. Nå, det er rigtigt det der. Black Ice. Har I set nogle af de der videoer med Black Ice? Det er så sindssygt, hvor det bare ligner asfalten er normal, og så er det bare hjernedødt glat. Det er psyko. Jeg vil hoppe ud, Sigurd, jeg skal herop. Jeg skal tage den fra mig. Øj, jeg har en idé. Det er Okay. så fuld af kloge. Hå? Wow, den er lang tid om at love det. Ja. Inde i en bog. Ja, det er koldt. Ja, det kunne jeg forestille mig. Wow, det er et sygt shot. Så sætter jeg standarden. Fedt. Ja, det er også rimelig intens snevejr lige nu. Noget af det bliver endda liggende. Nej. Ja. Det er bare lort. Mm. Fuck, det er voldsomt stærkere. Okay, så kører vi. Ja, det er min yndlingsbane. Nej. Nej. Alles hadebane. Det var sådan en bane. Alles hadebane. Ingen kan lide den. Men man skal spille den en gang imellem for lige være klar over, hvor meget man hader den. Det er klart. Så er de en her. Hvad siger du? Nej. Jeg synes, den her map, den er mega biased, fordi jeg synes, det er lidt shiny på de der både der, så smadrer de Hvor er bare bag alt. os? Er I henne, Vi er nede ved E. Der er en oppe på broen. Er det oppe på broen? Nå, der. Ja, der. Fik ham. Kill assist. Og jeg kan desværre ikke rest up her. Ej, det er lidt svært som ingeniør. Det kan være, du kan chokke mig med den der bazooka, du har. Fuck, man. Jeg vil lige blive fucking roadkill af en chopper der. Det er altså ikke noget værre, når de bare bellyflopper en. Jamen, det er fordi, jeg sidder sådan på siden af et tag. Han var lige ved sådan accidentally ved at flyve Wow, ind hvad i skete det. der? Hvad skyder mig? For helvede! Jeg har ikke gjort om noget. Fuck den der tank der, men... Men det var bare det samme, man går ind i den. Styrer der lige en helikopter noget der? Fuck man, så kommer der bare sådan mega mange lige pludselig. Nej! 14 HP, hold nu kæft. Pej, skal vi ikke lave suicide quadbike? Jo, og kræfter med jihadbike. Er du klar? Ikke lige nu. Okay, jo, hvis du jeg er ikke...
Har du C4? Og jeg smider C4 på. Fuck ham. Hvor kører vi hen af? Lad os køre op til ID er ved at blive taget. Lad os køre til E. Den har vi allerede marked. Se, hvad har vi deroppe? Der er sikkert nogle dudes deroppe, vi kan springe i luften. Det bliver fucking grineren der. Det er skide godt. Shit. For satan, det er LAV. Kører i zigzag. Han har os. Ja, det er godt. Ja. Der er der. Det virkede ikke. Hvad skete der? Virkede det ikke? Nej. Han døde, what? Han var lige oven i eksplosionen. What? Det lignede bare en ren eksplosion, det der. What? Fuldstændig. Det gav ikke mening, det der. Nej. Han var klart helt oven i ham. Det kan være, man skal springe en lille smule før, jeg ved det ikke. Ja, det var altså clean. Jeg ved, at man kan loade med C4, mens man sidder på den. Nej, det kan man ikke. Der jeg hopper af. Det kan også være, at den skal springes lidt efter. Sådan, så den registrerer den, når... ja, jeg ved sgu ikke, det må man lige eksperimentere med. For helvede! Kom nu! De gider ikke snipes. Så jeg prøver at være sniper. Customized weapon. Jeg har én sniper. Jeg tror, jeg har en bedre zoom. Long range. Jeg har kun 6 zoom. Hvor mange gange zoom har du? Jeg har faktisk kun 6. Det knæppede ham der. Sigurd, jeg lægger på 3 wins nu. Nice. Bare for det. I arena, eller hvad? Ja. Fuck er det for et sted, du står? Nice, ikke? Nej, hvor fanden er de alle sammen? Ej, der er nogle pækrødder. Der er ingen, der ser mig heroppe. Eller vil sige, nok dem, jeg har nakket, har nok set mig. Det er nemlig mig, der bliver skudt. Jeg kan da godt se, I har det meget godt her. Jeg kan ikke spawn på, jeg prøver at rykke lidt til siden eller sådan noget. Sådan der. Prøv nu spawn på Sigurd måske. Altså, jeg stiller mig i midten, så kan du godt spawn på mig. Sådan der. Så er jeg på sådan en ammo heroppe. Ej, hvor hyggeligt. Ej, hvor vi hygger. Jeg skal nok skyde, så du får nogle... Bare skyde, så du får Lige noget... sæt den der på, så kan jeg zoome lidt længere. Ja, nej. Får du noget ammo. Lad det ud. Så jeg tænder nok på. Wow, så får sådan en fucking rifle i hovedet. Ren. Ej, hvor vi hygger her. Kill assist, nice. Og dem er oppe på taget, dem dernede. De er nice. Kill assist. Og nu rejser han sig op og stikker af ham der. Enemy kill. Skød ham Det i er hovedet. sygt mange kills, når de går hen mod B. Jeg skød ham i hovedet med min magnum, hvor det fedt. Vi beskytter B. Hvad er det der lige der? What? Hvad fuck var det? Jeg var jo til roadshow, derfor kom sådan en helikopter ind mod mig. Dude, chopper pilot license required. Styr dig bare, mand. Vi er sådan en der mere. Sygt spot der. Jeg fløj bare lige her på det andet til, og så hoppede jeg herover. Shit, det er lækkert. Det er ikke fordi vi vinder, men det er sgu da meget hyggeligt. Ja, det er irrelevant. Jeg har det sjovt. Det er det går ud på, ikke? Nå ja. Jeg ligger ned. Jeg forstår, hvordan jeg ligger. Det er rigtigt, det er det krig går ud på. Ja. Prøv at se, hvordan jeg ligger. Åh, der er Du en, ligger nice. Ah, han døde sgu. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke gør noget ved, at vi står op. Og de kan selvfølgelig heller ikke komme op og lige få til at skyde på os, men altså... Men jeg har Jeg har skudt været 6 personer. En af dem kan sgu da gå sniper eller et eller andet og bare skyde mig. Ja, men ikke andet, så kan jeg tage en assault, de rammer fint. Jeg skød, Ja. jeg skød 1 eller 2 med assault. Jeg gjorde noget ved os. Shit. Det sjove er, at det er ikke engang en, jeg havde dræbt eller noget. Fuck, gør op på taget igen. Det kan være, det var en af os, der havde dræbt ham.
Jeg skal op på taget igen. Ja, lad os lave det. Vi siger, at vi er op på taget. Roof. Ja. Affirmative. Nej, jeg nåede ikke op på taget! Ej. Kom og gå ned til jer. Ja, det er også fint. Fuck. Øj, tag helikopteren. Jeg kan tage helikopteren. Nej, nu flyver han kraft med væggen. Fuck ham. Nu døde jeg ellers. Det gik selvmord. Der er så fuld af show. Inde i en skov. Jeg gætter, hvad? Jeg tror snart, jeg får min Savior Medal. Så her. Kom nu. Jeg er super godt. Du står irriterende sted, du står sådan lige foran, hvor jeg står før. Og står I samme sted? Ja. Jeg kan ikke bytte her. Jeg kan sætte mig helt herude på kanten. Throwing grenade. De står en derovre. Og så. Ej, der er en, der nakker mig. Han står på det andet tag, op lige til højre første tag derovre. Ja, jeg ved godt, jeg døde af det. Der fik han også begge to i et skud der. Gjorde han det? Ja, godt. Freak. Han står også lige ved siden af med også totalt perfectly lined up. Men, Ja. ja. Jeg ved, hvad fanden jeg laver. Han dyt den. Der bliver han knippet. Gud, han er død. Kan jeg prøve? Granata! Helvede. For helvede, mand. Jeg fik ham. Fedt emblem, han havde der. Hey, helikopter. Skal jeg lift? Jeg er allerede spawnet. Okay, Ellers vil jeg gerne have. så flyver jeg mig en lille tur. Wow, okay, nice flot. Så det er derfor, jeg altid ser det oppe indenfra. Så kan jeg kraftedeme se, hvad jeg laver. Sådan her. Der er noget her. What? Jeg fik min sidste service star. Holy shit. Oj, det var lige før, det var totalt awesome det der. Jeg burde gerne have min platinum star nu. Tak skal jeg ham der. Er nu værd. Han får på taget. I see, så. Gå hen mod A, Ja, skal vi tage af? synes jeg. God idé. Og der rift om den. Nå, den skulle jeg ikke spawn på. Hvor går det spawn? Her. Jeg har learned how to snipe. Good boy. Du lader dig snipe. Ja, så bliver jeg bare lige nakket. Er det ikke så rart? Jeg vil gerne have et højere zoom. Nå, jeg synes det er rart, når der ikke er så højt zoom. Nice. Er der nogen der på taget? Jeg synes faktisk 6 er et helt fint zoom. Så hvis der er længere, så kan jeg slå over til at slå den på 14 eller sådan noget. Dyt. Han dytter. Eller dytter. Abe, der dyttede. Nå, fuck, jeg vidste ikke, jeg kunne slå over til at være på. Jeg hopper bare ned, hvor det er sjovt. Nice. Ja, hvis du trykker T på, når du zoomer, så...
Nice. Så 14 e, så 6 e det fint. Tribute. Jeg synes lige, jeg så en. Det er nok bare mig. La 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 la. Here's your ammo. Pick it up. Your ammo, pick it up. Au. Au. Jeg rammer ham derovre, når han går så meget. Stå nu stille. Det er træls. Hvad fuck er det, jeg laver? Vi skyder bare efter den samme. Vi er alle sammen sniper, eller hvad? Nej, jeg er ikke sniper, jeg er support. Hej. Ja. Bagfra. For helvede, mand. For helvede. Okay, der tog han os lige i røven der. Vi bliver rimelig bollet, ja. Okay, der er en, der kommer på roofen her. Se, vi spawner helikopteren. Okay, nok ikke noget nu. Jeg kan også spawne helikopteren. Nej, der fanden. Spawner vi fucking af. Jeg skulle lige have ventet et splitsekund længere, så havde jeg kunne gøre. Fuck ham der, Asylum Death. Fuck, han skal dø. Han skal bare bolles. Vi boller ham. Clear. Beta, der er ikke lige givet lejlighed. Okay, hvad skal vi ikke tage B? Der er altid god clusterfuck derovre. Jeg skal for, der var sådan en Force Team og en anime, der var svømmer lige ved siden af hinanden. Hvad vil I, drenge? Vil I bare stå her og kede? Jeg nakker dem, som er her. Med A, og lige går nogen ind. Okay. Så går vi. Nu tager vi forsvarer lige A hurtigt. Fuck. Er du? 23. Nej, så godt. Fuck! Hvad laver han? Fuck, det var jeg ikke klar på det der. Han rammede mig bare med sin helikopter. Fløj direkte ind i mig. Fuck, man. Freak. Hvad laver han? Fuck, nu skal de bare dø. Ingen nakker mig som sniper. Nej. Fuck. Det kan godt være, at vi skal forsvare A. Skal vi bare blive der? Ja, det tror jeg. Fuck, en De bliver ved med at komme. fucking sinkescore, jeg har. Hvad sker der for, at vi har alle baser? Bortset fra C. Shit. Ja, men hvis de gerne vil have A, jamen, så behøver vi jo ikke, så skal vi bare forsvare A. Så Laurits. Ja, han har lige været, han har også på små med i dag. Nå, men A har det fint, ser det ud til. Ja. Der er nogen over på broen, fra. Hopper videre til... Godt finde på at gå D og kigge. Der er lov ved D. A, fanden. Der er en eller to derovre. Så det kan vi godt. Okay, der kommer nogen over til A igen. Jeg har taget ham, han er død. Ja. Så counts kill. Til A, der kommer nogen til A. Ja, men om så. Ja, jeg kravler herop, tror jeg. Ja. Se, hvordan fuck, der kommer derinde nemmest. Nej, det er væk, det er væk, det er fuck, jeg er væk, Ej, nej. Så lad os tage... C. C, ja. Jeg bliver bare det fedt. Ja, det er jo. Ja, kom der. Okay, ikke. Jeg er herovre. Det er godt. Se her.
ham bare lige. There's your ammo. Pick it up. Jeg fik kraften af en. Nice. Ses. There's your ammo. Jeg elsker at syge granater afsted randomly, og så bare dræbe en eller anden med det. Fedt. Wow, helikopter. Chopper. Enemy chopper. Looks like we have a sniper operator in your position. Got your ammo. Pick it up. Der bliver droppet derovre. Så vi kan tyre nogle granater efter dem. Infinite grenades! Arh! Jamen for helvede. Fuck, hvor ikke spot på det. Jeg kan høre kinesere. There's your ammo. Go get it. Det er ikke godt. Ja, jeg sender over i A, der er de der trumle, de der machine guns der. Oh, fuck. Wow. Kommer der nogen her? Jeg tyrer en granat ud til dem, CMG. Jeg tror ikke. Triller bare ned. Gotta love that ragdoll. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at lave et spil uden ragdoll. Jeg husker, vi spillede, så der var sådan en... vi spillede, kan du sige, vi spillede gun game, og så var der sådan en map på anden folk, der kom ind. Ja. Ja. Der var bare det sygeste ragdoll på, kan jeg huske. Ja. Ja, når man døde, så flår man bare fucking nice. langt væk. Fedt. Jeg kan synes, Dead Space 3 fuck der går ragdoll i, eller hvad? Ja, der er sindssygt, man. De der Det er monster på fucking sådan 30... sådan 3 tons der bare... Flyver og sidder fast i en. Ja, fuldstændig. Man løber bare ind i dem, så flyver de bare væk. Så løber igennem dem, og de sidder bare fast. Chopper spotted. Fucking kineser, mand. Here's your ammo. Pick it up. Det er everywhere. China boy. Everywhere. Everywhere. China. Requesting is. Godt taget. For satan! Penishelikopter, man. Det er lort. Ja, det er det. Det er det godt nok. Det er ikke så godt. Let it go. Fuck, man. Skyder bare den der, I smukker. Nej, dør. Der spawner hedder det. Fuck, der er mange over ved A, man. Og de sidder bare derovre på den der lille plateau. Plateau? Hvorhen? Ude til højre. Hvad laver? Nej, der er Little Bird, Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan nå at spawn på den. Du var fedt lige over til The Skies. Ja, jeg spawner på dig. Okay, jeg spammer i fedt. Jeg bliver så god. Ja. Jeg sidder ikke i repair seat, så jeg prøver lige at... Jeg skifter bare mellem de så. Ja, det er jo den. Bare et flyver der, så det kan godt være, der er nogen, der hopper ud. De sidder ikke... Jo, de sidder i repair. For helvede. Hvor er ham, Hvor er han? Der er en til højre for dig. Der er han. Hvor er ham? Ja, vi ses! Sådan. Hvor er den anden helikopter? Der er en dude dernede. Jeg magter en helikopter.
det er rigtigt. Ja, hvad fanden? Wow. Hvad er det, der skyder på os? Sådan en tank nede i vandet. Bag ved den. Den kørte ned om der. Au. Er det dig, der reparerer mig? Ja. Knock os op. Incoming. Det er ramt. Ah, pis. Op ud. Overlever du? Ja. Sweet. Så døde jeg så eksplosionen bagefter. Nej, hvor nederen. Jeg nåede hoppe ud, og så døde jeg eksplosionen, da den ramte. Stop program. Jeg bare spawner på mig, jeg er samme sted på vej op ad sådan en trappe. Ja, jeg spawner på, der er en båd. Okay. Jamen, det kan gerne være muligt. Det er en dejlig video, det her der. Det er en video af nogle cheerleaders med sådan en hula-hop-ring, hvor der er sådan en kamera på. Jeg synes ikke, at han rigtig kan finde ud af at køre en båd. Eller ikke køre en båd, sejlbåd hedder den. Køre en båd. Oh fuck. Nej, jeg nåede ikke at få ham. Pik. Vent da. Fuck, det var grineren, da vi sad på det der plateau. Eller ikke plateau, det der lille afsætning. Hey, jeg bruger så meget for med rifler. Og 200, mand. Wow, lots of... Og angle grip. Nice. Angle grip er nice. Den kan vi godt lide.